ser her, Benløs spiller flot rundt. Kæmpe chance. 1-0 til Benløs. Efter 26 sekunder får Benløs et hurtigt spil ud i højre side. Kommer ind over flankeren, og så kommer Frederik Pil og sætter den chokstart, må sige. Ja, det må vi sige. Det så også lidt for let ud for Benløs. De spiller op langt til højrekanten. Ej, det var dejlig Ronik og Selvring, der spiller ind. Og nu skal Rødder være på. Og det er flot skud. Rødder være på. 2-0 til Benløs. Det er de helt nye spillere, der kommer op. Må vi sige igen, Benløs træffer en kort kontra. Ja, det er en flot kontra, der bliver sat ind. 2-0. Rødovre har ellers klar bold og alt muligt andet, men ja, der er noget at leve op til for Mike Holle, men jeg synes, det er vigtigt. Så står det. Ej, det er et rigtig flot mål her, Rødovre. Det er der ikke noget at gøre ved, det er flot skud, men jeg bliver rettet ind foran mål, og der er ikke noget, man kan gøre på den mål. Nogle gange så, der er ikke altid en fejl, der bliver lavet på hver mål. Nogle gange så må man også bare sige ja. Over Benløs. Ja, og lad os se en gang, om vi ikke kan få lidt mere tænding på kampen. Nu lægger Marco allerede ud med en hurtigt mål igen. Ja, vi kender Marcos skud. Måske Frederik 26. Ja, og der er Frederik måske stadig lidt ung i ligaen. Man ved godt, vi ved i hvert fald godt, at Marco han skal ikke have tid til at som vi havde sagt det en gang. Han skulle ikke have den her 2 gange, og anden gang der var hurtigt spil. Kæmpe mulighed. Og så er friløber til Peter. Det er flot. 3-2 til Benløs. Var ekstremt irriterende spiller for, som var powerplay. Meget aggressiv boss. Kædes en egen spiller. Og vi ser ellers en skulder mod skulder her. Og så er der scoret igen. Jeg vil sige igen, at Benløs lige nu, de scorer på alt, hvad de skyder på hver kontra. Ja. Men jeg straffet med det samme. Ja, jeg tror, det ligner det primært. Anders. Og spiller den igennem midten, men den er ret presset derinde. Og så sætter Marco den. Ja, jeg vil sige sådan, jeg synes det er kæmpe mulighed modsat side til Milan. Og spiller helt fri, og så er der scoret. Vi må jo bare sige, det er kontrans. Ja, det er kontra, ligesom det skal gøres. Men det er en mønsterkontra. 4 minutter. Vi ser jo sådan, det er kun sådan et mål, som Rødder har scoret, som var et gennemspillet mål. Så ser vi flot af Milan her, og så er det 2 mod 1, og vi sætter den ind. 2 mål på 1 minut næsten fra Benløs her.